Årets håndværker, lærling, er den første pris, vi skal uddele i aften. Med os til at hjælpe os har vi dig, Michael Nielsen, direktør for Dansk Byggeri. Velkommen. Tak for det. Og god aften. Du er også jurymedlem. Det er rigtigt, ja. Og jeg tænker sådan lidt, at lærlingene må være noget, I har fokus på. Det er jo vækstlaget. Det er jo der, talenterne skal hentes, ikke? Det er jo der, vi skal have fremtidens arbejdskraft. Derfor er det utrolig vigtigt, at vi har hele tiden fokus på at gøre plads til lærling i virksomhederne, men også få skabt nogle gode uddannelser og gøre det attraktivt at være lærling, og også vise, at der er gode karrieremuligheder. Og det synes jeg, der er sådan en aften som i aften, er jo et godt sted, hvor vi kan se alle de virksomheder, der gør det super godt, og det må jo være en god inspiration til alle de unge mennesker, der skal vælge sig en fremtid, og også se, at både kan man blive uddannet, og også kan man få nogle rigtig gode og spændende job. Nogle gange så taler man jo fodboldsproget omkring et landshold, for eksempel. Ikke? Hvordan ser fremtidens landshold ud? Er talentmassen derude? Er I glade? Ja, vi er glade, men vi skal jo også være ærlige og sige, lige i øjeblikket er vi sådan lidt bekymret for, om virksomhederne tager de lærlinge, de skal, fordi corona, som vi jo nok ikke kan lade være med at komme til at tale, altså det er jo også rammen i aften lidt, at det er blevet et anderledes abort, eller en håndværkerserie i år, end vi plejer at have. Men jeg tror, der er nogle virksomheder, der desværre måske er lidt tilbageholdende med at tage de lærlinge, de skal, og det arbejder vi hårdt for, at man har fokus på at tage lærlinge, skabe pladser til lærlinge, fordi det er jo fremtidens arbejdskraft. Det er jo dem, vi skal have til at bære virksomhederne videre, den dygtige arbejdskraft. Og det er jo også fremtidens ledere. Det er jo dem, der skal overtage virksomheden om 10 og 15 år for dem, der får priser i aften. Michael, bare lige til sidst, inden vi kaster os ud i det. Hvordan er det at være jurymedlem og skulle sidde og vælge? Jamen, jeg synes, det er super spændende. Altså, nu har jeg været med i rigtig mange år, og jeg synes, det er en fornøjelse at se dels de mange gode anmeldelser, der er. Også se det fokus, der er på arbejdsmiljø. Og se også, der er mange genganger, altså firmaer, der gør det godt igen og igen. Og så synes jeg også, det er rigtig sjovt at se de virksomheder, der så vinder, hvordan de er i stand til at omsætte det til forretning og markedsførelse med det. Så jeg synes, det er en kæmpe fornøjelse at være med til. Og det vidner jo om, at der er masser af godt håndværk i Danmark. Du får lov til at åbne ballet. Skal vi ikke komme i gang med det? Det skal vi, og det er jo som sagt den første, og næsten vil jeg sige, den vigtigste pris, vi skal af med årets håndværkerlærling. Og finalisterne er... Årets håndværkerlærling præsenteres i samarbejde med Anmeld Håndværk. Og finalisterne... David Haxholm. Heider Arabassi. Lærke Nielsen. Magnus Sigt Almand. Mark Stub Hansen, Philip Lund Øberg. Så skal vi til det spændende, finde ud af, hvem er så årets håndværkerlærling. Og nu er det jo rigtig svært, fordi jeg skal både have en mikrofon i hånden og åbne en kuvert. Ja. Kan du holde... Jeg kan måske hjælpe dig med mikrofonen her. Ja, tak skal du have. Og det er jo rigtig spændende. Jeg tror, der sidder nogen derude, der har sommerfugle i maven nu. Det kan jeg godt forstå. Det er der god grund til. Ja. Så lad os se, hvad der står her. Jeg kan selv huske, at jeg var med til det, og jeg synes, det er super, super spændende. Jamen, årets håndværkerlærling 2020, det er Heider Arabassi. Så tillykke til ham, og jeg håber, han får en god fest derude, og hans virksomhed også vil fejre ham. Den motiverer mig faktisk, altså anmeldelsen. Det gør mig stærkere, fordi det er en kunde, der beskriver ens arbejde ud fra, hvad man har lavet, og så gør man det bedre og bedre og bedre. Altså, vi råbte og skreg, og det var det fedeste. Det kan ikke beskrives. Lærling, det er faktisk... jeg synes, det er meget fedt. Det har været min drøm lige sådan lille. Der er mange, der ikke synes, det er så fedt at være lærling, selvom du ikke får prøvet det hele, men nu hvor jeg sammen med min mester, så får jeg prøvet mange ting, ikke? Der er ikke så mange, der får lov til de her ting. Jeg har selv en lillebror, som også er tømmer, altså lærling, ikke? Han får ikke lov til så meget, som jeg gør.